Det skal I spille noget dødt for. Jeg har ikke optaget det her på rigtig kamera, men det gør jeg nu. Så lad os komme i gang med at spille noget dødt. Okay. Jeg har bundet lidt af min parkingtelefon. Den skal ikke stå i bladret. Okay, hold på et sekund, okay? Jeg er nødt til at gøre det her, fordi ellers så kan jeg rette med min ledning. Start crying. Der. Oh fuck, min control. Please hold på, please hold på, please hold på, please hold på. Okay, det kan... Okay. Poppet. Så burde de virke. Wow. De virker da godt, og det er godt. Jeg kan ikke se en skid. Ja, så min telefon lander altså lidt her på drikkepapir. Sådan. Nu virker det. Håber jeg. Og jeg håber, I nyder turen. Okay, så vi kommer lige til at spille noget Dirt. Lad for Mustang. Din. Okay. Okay, nu skal vi se noget mærkeligt. Se, den er fuldstændig clean nu, ikke? Så gør vi sådan der på. Se, den er ikke smadret. Altså. Nå, vi skal videre. Det her er en Ford Mustang, og den kan altså køre sindssygt hurtigt. Jeg tænker bare, lad os komme i gang med noget regler, så jeg skal lige return to edit, og jeg har mange forskellige biler. Jeg har en Porsche, jeg har faktisk flere Porsche, jeg har BMW. Jeg tænker nok, hvis I kunne se det der, hvor hurtigt den kører. Hvorfor kan det ikke køre? Hold lige på, okay? Hold lige på. Kan det ikke zoome ind? Zoome ind eller ud? Okay. Bare gerne se, så jeg kan se det bedre, hvis vi er et dumt tv, og vi kan se så godt på det, men det går, håber jeg. Og jeg vil se flere døde videoer, så lægger lige en like, eller måske også subscribe, hvis jeg har lyst til det. Jeg har nemlig ikke så mange subscribers, så er der en på min skole, som er sådan lidt jeg bliver altså lidt meget med sine subscribers. Så jeg vil også være reach op på nogle subscribers, så jeg kan hjælpe mig. Altså jeg kan hjælpe mig. Lad os se. Hvad var det her? Okay, så tager vi den der. Så tager jeg bare det her design på den. Og der kommer bedre videoer nu, for nu kan jeg redigere, så det er rigtig fedt. Jeg har fået en app. Det er derfor, jeg faktisk laver det der video. Men jeg kan optage 57 minutter af min mor, tror jeg. Ellers så er det telefonen selv. Den her mærkelige telefon. Altså, jeg har et begrænset antal på, hvor lang tid jeg må filme bare. Okay, så get ready. Så vi starter. Okay. Jeg kan på 12. pladsen, det var sgu da godt nok dårligt. Okay. Vi ligger på 12. pladsen. Nu ligger vi på
Tredjepladsen. Okay, god plads. Med dig. Jeg tror aldrig, det her dag skulle komme, hvor jeg kunne redigere, fordi jeg er ikke særlig stor YouTuber. Forældrene der, hvor de kan redigere, og ham der anden ene, der havde rigtig mange subscribers for mit gode, han kan redigere. Eller det er faktisk hans mor, der redigerer, fordi han ikke selv gider at tage sig tid til at sætte sig ned og bruge cirka en time på at redigere. Mariana. Kom så. Der. Ja, jeg er på førstepladsen. Men det er ikke så lang tid. De kommer mig. Om der har den lige over på mig. Og det er lige i bagsmækken. Jeg har lige frem der Porsche BMW Lancia, tror jeg. Eller hvad det hedder. Jeg tror, jeg har... Nej, jeg har sikkert ikke noget med Audi. Men jeg har den der Porsche. Hvad hedder det? 911 TGC, tror jeg, nede, eller sådan noget. Og i Gran Turismo, det har jeg kun hjemme til mor. Der har jeg en Supra. En Stata Supra. Okay, så tager vi indenfor kamera. Wow. Jesus. Jeg tror ikke, det er rart at sidde inde i den der. Jeg så lige en fis. Biu. Okay. Jesus, my fucking god. Det er sådan lidt blandet kanal. Eller YouTube-kanal, kan man kalde det. Fordi jeg laver alle mulige ting, for jeg ved simpelthen ikke, hvordan fuck man laver en ny kanal til sådan den blå gaming channel. Men jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Fordi de der danske overtekster, eller undertekster, beskrivelse. Altså, er det, hvordan man laver navne, eller er det, hvad sit eget YouTube-navn er? Altså, okay, 5. pladsen. Kom vi på. Det var heller ikke dårligt. Lad os se, hvor mange coins vi får. Okay. Så ja, hold nu. En Peugeot. Okay, vi får faktisk rimelig. Okay, 13.500. Det er meget. Jeg har lagt Fortnite. 13.500. Det her, det får man gratis. Hvor meget har jeg egentlig nu? 23.000 eller hvad? Ja, 23.000. Se, skal vi se, om vi kan få spare op til eller andet. 50.000 for den her. Måske kunne vi spare op til en af de her, for vi kan lidt hurtigere. Den har startet også ud. Se her er der en Porsche. Det er en Porsche 911 SC/RC Rally. Og vi har faktisk også en her. GT Rally. Hvad fanden? Det er en Porsche 911 RGT. Og så har vi en Lotus HDR GT Rally og en Ford Mustang GT4 og en BMW Z tror jeg, combination. Og så har vi en Aston Martin V8 Vantage. Det er sådan Vantage GT4. Og der er nogen, der må rette mig på i dag, hvis jeg får, hvis i kommentarfeltet, hvis det er, jeg udtaler det lidt forkert. Oh my fucking god. Se hvad det der er. Motherfucker bilen for, hvad hedder det, Gran
Turismo. De er så irriterende i Gran Turismo. De kører ind foran en, og så slikrer de, som om det var elefanten vedløb, mand. Skal vi bare helt ud, det synes jeg, at vi skal være den her fede og creepy der. Åbner hele den der. Det er også en BMW. Det er en BMW M1 Pro Car Rally. Okay, bare lige for at vise jer noget, ikke? Så vil den der køre sindssygt hurtigt. Det gør den. Load. VIP. Hold nu kæft, PlayStation. Jeg skulle tro, det var en fucking meget mærkelig elbil. Jeg skulle reagere på den video, hun sagde. Men jeg håber, jeg kan blive stået på YouTube. Jeg er klar. 3, 2, 1, vi tager den indenfor. Okay. Og det der er miles per hour. Så det er ikke det, vi måler her i Danmark. Hvis der er nogen, der er danskere nu, skriv lige, hvad hedder det. Lav lige en emoji i kommentarerne, hvor der står Dan. Så ved jeg, det er fra Danmark. Ja? Eller bare skriv Dan. Det er bestemt ikke. Miles per hour, så den er på 60 her. Der. Så det betyder, at den kører 100 km i timen. Og lige nu, der kører vi jo bare over 100 km i timen. Det gør vi ikke nu. De der udstillingsrør. Okay, det kommer ikke handle til mig, der står og taler om en fucking BMW. Det kommer til at handle om, hvordan jeg rejser. Det er trip, hvad det er. Det her spil har været gratis for mig. Hvordan jeg er noget, der hedder PlayStation Plus. Så jeg har både Fortnite og Epic Legends. Der er der Lobby 2014. Det skulle jeg ikke have sagt. Uden punktum og uden mellemrum. Så. Og ja, der er Party, VIP og MVP. Okay. Så okay, hvad skal vi køre? Hvad er det her for det? Okay. Vi skal køre i sådan noget. Endelig Icebreaker, de er så gode. Fordi, what's up, fucker? Jeg kører i min pause. Jeg ved mig drift, fordi før der kraftede jeg vil over, jeg er glad. Det er lidt voldsom taxi. Jeg tror ikke, jeg er nødt til at være med den taxi. Har meget stille. Så skal vi i gang. Det var verdens mærkeligste. Oh my. Man glider altså på det her is. Det var også. Vent, kan du. Yeah, buddies. Now we're talking. Because I have this part. Men det værste ved den her fucking bane er, at man glider over, der alle fucking kører ind i England. Okay. Everything's skill. Hallo, jeg kører en Porsche. Og hvad kører? Der er ikke en Mustang. Den har vi også, den der. Jeg har også den der. Kan se den der pinke en. Den her, jeg lige kører op foran nu. Ja, den der var foran mig. Lige der. Det er en for Mustang. I gamle dage.
der er en Mustang. Så speeder vi den bare lige op. Syvende pladsen. Jeg er måske ikke helt god endnu, men jeg håber jeg kan, fordi det her er... Bro, why he's driving a bus? What the fuck? Why are you running? Det kan jeg edit. Eller, det kan jeg redigere. Jeg kan ikke finde ud af at skrive redigere, så jeg skriver bare edit. Og så fandt jeg bare edit videos. Og så klikkede jeg der, og så stod der YouTube Extreme Edit Videos. Så klikkede jeg på den, og det var helt gratis. Og ikke engang, det kostede ikke engang penge, da jeg skulle ind. Så nu kan jeg bare redigere lige hvad for den video, jeg har lyst til. Med alle mulige ting. Og de ting, jeg kan også redigere superkræfter, hvis jeg har lyst til det. Og musik tror jeg også, jeg kan redigere. Det kan jeg også, hvis jeg laver YouTube Shorts, men jeg kan jo ligesom ikke lave en short betyder kort. Jeg kan jo ikke ligesom lave en kort video, og det er for... Jeg skal også holde øje med, hvor lang tid det er. Den er gået på 16 minutter. Så jeg skal nok holde øje med den. Fordi ellers så går den ud ligesom i alle mine andre videoer. Og det... Nu står jeg ikke, hvad? Hvorfor sluttede den? Uden han rundede af. Uden han sagde noget. Uden han sagde farvel. Jeg bliver ked af det. Apex Legends er klar til brug. Jeg ved godt, jeg nåede fordi jeg den bold, kan stå så. Fordi jeg sletter den for at få data, fordi ellers tog det kaffe om 9 timer. Jeg gad ikke være 9 timer. Det tog også en lang tid. Det tog over en time for det til at downloade. Men nu har jeg det. Kør. Kom, så kør. Altså, hvor lang... Nej, okay. På 11. pladsen. Okay, godt. Ja. Vi kan også, på en bane, hvor jeg ved, vi kan vinde. Og hvordan jeg ved, vi kan vinde. Det er 17 minutter der. Jeg ved, vi kan vinde. Nej, jeg har spillet med rigtig mange. Og se, det er den her bane. Og jeg har endda 3 idéer for Dirt. Det er jeg glad for. Det betyder, at jeg er en pro til den her bane. Og jeg har råd til, hvis I ikke tror på mig, så har jeg altså haft råd til den her freaking Audi før mig. Råd til den her Audi, jeg har også haft råd til den her. Fordi jeg havde på et tidspunkt 200.000 coins. Den brugte jeg på den der BMW, så det altså ikke den der, hvor det var, jeg sagde, den kunne blive bedre hurtigt en anden en. Og den jeg startede med at køre i, som var en Ford Mustang. Den har jeg købt for de penge. Mariana. Det er mærkelig musik, der... Fuck, min venstre ned ved min løgpose. Oh my god. Den er lige faldet ud, mand. Oh my. Jeg kommer lige om lidt. Fuck, jeg tager min vækst. Den står ned igen. Ned i løgposen. Jeg starter altid ved sidste plads i den her fucking bane. Er du klar? Mariana. Så indeni, så ser den jo meget kompliceret ud at køre i. Den har hæksbrille på alt muligt. Tredje pladsen ligger her. Er du klar? Så kører vi lige ind foran dig. Perfekt drifting. Ej, men bare fordi jeg ligger på en sindssygt god spor. Der kom vi på førstepladsen. Der er 3 laps, og alt kan stadig ske.
Så de andre kan godt nå at komme ind på hele mig, fordi de er også ret gode. Jeg starter med starterbilen. Og ham der, han har en meget hurtigere bil end jeg har. Men fordi jeg har været smart at øve mig i mine egne baner, så kan jeg nemmere komme foran ham. Og der er ingen, hvor man skal vælge sværhedsgrad eller noget. Det kan jeg jo også sådan selv. Okay, nu mangler vi kun 2 laps mere. Og ja, der står anden ud af tredje. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det gør der her med mig. Anden ud af tredje, så tænker jeg nok, der er kun 1 lap. Der er kun 1 lap. Din dum edderkop. Nej, fordi efter den tredje, så kommer en mere ombord. Spar dødt. Jeg ved ikke hvorfor. Spar dødt. Igen. Dødt fed. Jeg får det her gratis på play. Fucking PlayStation. Den der sten. Sten. Jeg har ikke kastet med mursten. Jeg har kastet med sten for klassen. Eleven sten. Personen sten. Læreren sten. Svendborg. Oh my god. B. Oh my god, man. Brrr. My god. Og det er rigtig mærke, at jeg kan høre boldstarten. Og der er også en pause. Og ja, det har jeg fortalt jer. Jeg er bilnørd. Og så er det jeg bare. Og nu bare rykke ind til siden. Rykke ind til. Jeg har fortalt dig inden. Du skal rykke ind til siden. Hvad fuck er det der egentlig, der er derude? Det er ikke bare simpelthen. Jeg tror det her koster sådan, hvis jeg selv skulle købe det, det er allerede ikke. På grund af PlayStation Plus. Ikke reklame. Hvad hedder det? Jeg tror 600 eller 800 kroner på det. For det er rimelig realistisk, og der er rigtig bilmærker med. Og alt muligt. Det ser også rigtig realistisk ud. I drive it fast as my ass. Godt power. Er I klar? 3, 2, 1, go! Vand på førsteplads, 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 fucking førsteplads, førsteplads. Ja. Klapper mig selv på syren. Jeg kan ikke. Hvor mange coins får vi? Det er spændende. Det er spændende. Jeg fik 0 rip. 0 rep. Hvorfor? 20.700. Point. Det var da meget. New unlock. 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 Der er 5 new unlocks. Drop some money. Drop it all my money. I am hungry. I cannot find my money. Lille easter egg på den gang, hvor der var nogen fra min klasse. Hun var sådan, drop some money. Altså, da hun kom hen til mig, så var jeg bare, drop some money. Drop it all my money. I am hungry. I cannot find my money.
close. Haha, så ser vi snart en stor banan. Og en strid. Nej, hvad så min far stadig i bilen? Oh my. Oh my god, det tager lang tid for den. Load in. Er det her alene kop? Nej. I'm sorry, don't leave me. Bro, I'm sorry, don't leave me. Ding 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 ding. Ding ding ding. Det var ikke godt lavet det der, ham der. Nu skal han starte helt forfra på holdepladsen. Oh my god, den der bil, den hopper godt nok på koblingen, eller på udstillingen. Det siger bare bling ding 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 ding. Miau. Der kørte jeg lige ind i dig, fordi så ved jeg lidt sådan. Kom så. Vi går over 100 km i timen. Kom så, kan vi reach 100. Ja, vi kom lige præcis op på 100 miles per hour. Det er 160 km i timen på det danske mål. England er mærkeligt. Så der sidder man også over i højre side, og der måler man også med miles per hour. Og i England så tror jeg også, at man gør det med enten euro eller dollars. Man betaler med, I was like, what the fuck? Nej, det er pund, mand. 10 pund er 100 kroner. Så er det sådan, like, en halv pund er 50 kroner, eller hvad? Altså, hvor meget er en pund så? 10.000. Og det er sådan, jeg søger ind på Google. Hvor meget er 20 pund? 10.000. Jeg skal dreje til venstre her. Der er søgt på Google. Stå lige nede i kommentarfeltet, hvilken bil der er jeres yndlingsbil, eller drømmebil, eller yndlingsmærke, eller sådan noget. Mit er Volvo, eller Lamborghini, tror jeg. Eller Toyota Supra. From the Fast and the Furious. Vidste godt, der findes en 100 millioner dollars bil. Nej. Ja, jo, det gør den. Men den er 100 millioner dollars. Det er, du skal gange med 6, så det vil sige 600 millioner dollars. Alexa, where's my dad? Your dad is in a strip club in Las Vegas. Ha! Gotcha, Alexa. My dad is in the kitchen. Your mom husband is in the kitchen. Dad, strip club in Las Vegas. Dude.